buttons. It's time to put a stop to what's going on around here. Undercover. Ja, man. Computer. PlayStation. Computer. PlayStation. Ah, det er PlayStation. Jeg bare lidt. We got a visual on your suspect. Ja. Nej, det er jo computer. Det var udsolgt til PlayStation. Noget for med computer. Ja. Men det er bedst, at man ikke skal snakke for. Så finder man lidt PlayStation. Eller PlayStation. What? Hvorfor starter vi på den? Nå jo, det er altid forskelligt, hvad for bil man starter på. Negative on the Fed dispatch. Ja, det er spillet før. Wow, den her kan komme helt op i 6. gear. Nå, jeg ved faktisk godt hvorfor. Det er fordi, når du har spillet banen før, ikke? Spillet før du kommer i højt level på den, så vil du faktisk få også en bedre bil end den anden. Ja, og vi er lige. Heading right into a construction zone. Nå, jeg tror engang, det er den her bil, vi starter med. Jeg mener faktisk, at vi starter med den her startmission. I've been hit! Dispatch, I've been hit! Det var det, man spiller med i den her mission. Det var ret så voldeligt, det der. Og hvis jeg starter med den, så ved jeg faktisk godt hvorfor. Så er det fordi, vi kom i højt level på den anden. Fordi jeg mener, hvis det også var noget af det, 30% over last year. You people are just gonna waltz in here and do whatever the hell you want to do. This is not up for discussion. Så undercover. Looks like quite an impressive run. Your recent undercover operation posing as a wheelman to bust car thieves has been exceptional. But these local police stings can take months, if not years, to execute. I don't have that kind of time. We only have a couple. The FBI is stepping in. I'll be your new point person. We suspect one of the local street racing crews may be involved with an international smuggling ring. Look, lady, pardon me for butting, but these kind of crews, they just don't go do that sort of stuff. Og vi spiller faktisk her på vores nye kanal. Hvad fanden hedder den? Det Gamer High Tech. Of cars stolen from the dock a few weeks ago. Det Gamer High. BOOM! Kalder vi den. And we reason to believe Den hedder ikke bare det Gamer High Tech. Now they're going to need a wheelman. Your job is to drive. My job is to get you in. Gamer Nothing High more, Tech. nothing less. Let's go. Synes jeg noget bedre. Jamen, vi har ikke. Ja. Man kan ikke sige det Gamer High Tech. Det er ikke min Jonas, jeg regner med, at du kunne tage det her. Nej, jeg gider ikke sådan en gammel. Ja, okay, den gør ikke det der med. And remember, don't play it safe. We want them to see you. Ja, så er det alle du der. Du står bare på noget, og sidder der. Jeg synes stadigvæk, det er vildt, som PlayStation. Og så var det ikke engang til Xbox. Den kunne ikke, jeg prøvede. Politiet. Det betyder noget. Ja, det er det sikkert. Lille rød ring betyder det. Politiet. Og hvis der er en rød bil, så bliver det
Så er det politi. Se der er der. Teleportet den ikke. Ja, og måske. Eller så er der flere. Det kunne også være. Godt være en bug, at den bare lige sådan teleportet. Og hvad det er. Det er altid sjovt. Men jeg forstår ikke, at på billedet der ser den mega sindssygt ud, er det ikke rigtigt? Og der er pludselig lige der er sådan mega mange etager. Her, den ligner det ikke. No, man, this guy's taking way too long to pull over. I'm gonna take him off the road. Might need some backup. Hvad selv? Det ligner bare der. Nå, det er bare dem der. Det var bare dem der. Briller. Det er en god måde at få XP. Også penge. Ej, ikke nu. Så lige her, så gør man så. Hvordan er det? Jeg trykker på X. Det er bare godt sådan, at skærmen vil lave langsomt. Vi mister en smule penge af det. Okay, jeg har faktisk undret noget, vi får, men og mister. Og den når allerede at tage det 3 gange, nu skal du ud. Så det er ikke engang det værd. Men når det bare er rent eksklusivt. 2, 3. Ja. Når man får en hurtigere bil, kan den ikke nå at gøre det 3 gange. Hvem ringer? Se, der er langt med så. Det gik godt. Dispatch, you copy? 26 Sunset. I got a suspect fleeing the scene of an MBA. Det er fordi, jeg ikke kan. A guy just ran my PC. A guy ran my PC. I got his details. Standing by. That's a 10-4, go ahead. Oh, we got confirmation. I'm going code 3. He's running. Dispatch request immediate backup. We're gonna need a few more cars out here. Hvis han bliver helt rødt, så banker så får så kryds på kørekortet, og du har højst, og hvis du får 3 kryds, så må du trykke køring. Og så ved jeg faktisk ikke, hvad der sker. Jeg har ikke kodet. I lost sight of him. I'm trying to get back on view now. Så bliver det ligesom GTA! Altså, jeg skriver alt sikkert. Det bliver ligesom GTA! Se, nu begynder den at køre op ad den, og sådan der kommer helt op, og så er vi sådan fri. Så er det bare for, at der ikke er noget politi, der ser os. Dispatch units 5-8 working on containment now. Og man får penge først. Og se, der var oppe, hvor der er sådan en polititegn, der står der sådan lidt gul. Det der, det er level. Så kommer du så i level i selve spillet, fordi ude i siden der, det der ild der, det er ja, det er bilens level, men selve banen eller brugerens level. Ja. Det er dig. Godt lige tage ind. Ja, så dig bagefter. Ja, information. Den der gule bil, den har vi inde på vores gamle. Den gule bil, der er. Eller grønne. Den grønne lige. Vi prøver at se, om vi godt lige hurtigt kan fange den. Ja, den der. Bortset fra, at vi ikke har det hvide på siden. Nej, og vi har også ikke fornede. Ja, det kan godt være, at vi også kommer til at optage det engang. Smidt lortebil. Så jeg skulle allerede på anden. Og nu på første. Det er jo bare fordi vi er så seje, det er helt skønt, hvor seje vi er. Nej, du skal ikke overhale os, Styve. Hvor er du, når du er der?
Ej, du skal ikke ind foran der. Ups! Det der gør jeg bare ikke, lige mens jeg kørte. Det er lidt stress. Ja, der er på tredje. Okay, femte. Tredje. Wow! Langt væk, siger du. Okay, så han er lige derhenne. Tror du godt, vi kan nå overhale ham? Altså, han er jo ikke særlig sej, vel, så... Og den røde streg, det er målstreg. Og det orange vej, det er faktisk rød. Og så er det sådan en rød streg over rød, og så målstreg, som man siger. Så man kan se, der er lige der. Men nogle gange så er der faktisk en fejl, hvor det ikke er målstregen, men her kan vi se, det var målstregen. Ja, og nogle gange skal man købe så bagfra flere omgang. Ja. Det er nærmest højre. Vil du? Ja, det gør lidt nu. Så skifter vi til players. Bam! Så kom vi lige og prøv at trykke på G. En G? Nå, det er fandme GPS-en, det var. Det vidste vi ikke engang. Vi har altid trykket på escape og GPS. Er det rigtigt? Ja. En sport vil jeg gerne lige tage. Det er den, vi lige har haft. Det ved jeg. Det ved jeg. Spiller en lille skyld, hva'? Så kan vi se, hvor er det der? Og politik er nok lidt forskelligt. Han kender... Han er godt nok... Han ved, hvor man skal køre hen af og sådan noget. Jeg kan bare finde ud af at køre ordentligt. Det lyder meget godt om det. Det lyder spændende. Jeg kan finde ud af det her. Du har egentlig lært mig alt, hvad jeg kan. Eller, du har lært, hvordan man kører. Hvordan man kører. Hvor blev modstander af? Just full of hueco. We club up, rock shows and shatter your huesos. So SoundCloud Pro, Rasta and Cuanimo. No te estoy jodiendo, te lo juro por Dios. We have the spot bomb, cause mommy's going out of control. El buen empieza el ritmo, that'll give them calor. Tú aprobazo las letras, that's money for show. Grab your tragos, stampede the dance floor. Menealo, menealo, bitch, you drop low. Girl, look at your cuerpo, I'm a señorita, give it low to the ground. Girl, I love the way you sway to the sound. Menealo, menealo, round and round. Girl, you on fire like ganja. Og vi har fået op på det tryk her. Hvad er det her? Vi har en kampmotor. Må jeg godt tage den? Jeg kan lige tage en til.
Hvor både politi og en. Ja. Politi, så det er stort set lige så lang tid som sådan en her. I motorvej gælder det om at overhale den anden og holde føringen. Grunden til at han er bedst er fordi han kender han ved hvilken vej man kan tage. Han kender spillets baner og hvilken veje. Og jeg kender også det ved jeg også godt. Ja, men det er bare mig der vidste. Wow. This book, wow. What's one? Oh. Not the end. Tror den så. Ja, det var det stod der, det stod bedst. Under tid ud, eller 3 uger. Jeg tror bare jeg går efter 10 eller 3 uger. Nej, jeg vandt på 300. Det var lidt det samme. Går det meget nemt. Hvor der kun er godt af det. Yes! Yeah, så er vi level 2. Vi har fået bedre gear, kan jeg se. Nå, vil du? Ja, og F, det står bare for at sådan holde stille i det, og når man bakker, så står der B for back. Clear to handle a drunken disorderly? 118 here, I can take it. Male in his 40s, acting belligerent and abusive in a convenience store, and he refuses to leave. Sending 20 now. Got it. Jeg så ikke noget om det. Ja, jeg ved jo. Jamen, hvorfor tror du, at jeg ikke kunne? Så når vi løber 3 timer, så går vi til det. Så forkert. Ja. Hej, politi! Vi klapper af dig! Nej, hvor du sej, hva'? Du så mig lige der. Nej, vi klapper af dig. Hey, vi klapper ikke. Suspect fleeing the scene of an MBA. Log me on a... Klapper ikke. Suspect is in a blue
Blue Nissan. Speeds are above limit and increasing. Hvor er han dum! Han bruger lige at vende bilen, og så ja, jeg skal bare lige. Hej politi, hvordan har du det? Roger. Got some units on the way up. Trying to get you some more. Hang tight. I'm gonna shove him off the road. Break up my call. Okay guys, stay with him. We're gonna try something new. Dispatch, I need more Bare for at give lidt mere PCs out spænding, så here. zoomer vi der lige ind, bare. Woo, woo! Og vi lige så That godt will be den 10-4. More Woo! ground units. They're heading up right now. Fuck, det der var en sjovt at se, var det ikke? Now let's do it. We got a 10-10 on the stop. This guy's still engaged. Skal man ikke lave slow motion, når der sker noget sjovt? Der sker sådan noget, ligesom det her. Når vi lige ved at ramme. Okay, jeg stopper. Wow. Stu, please update your situation. We need an update here. Okay, det der var egentlig ret sjovt, var det ikke? Get a record of my 20. Og sådan, hvor man lige støder ned. Suspect just hit a civilian vehicle. Yeah, it might need towing. Ej, hvad ikke den? Hej politi! Se hvordan man slider om politi. Man bremser bare lige op, når man er tæt på. Suspect is trying to run units off the road. Code 3, ambulance, I got injuries. I need more units out here. Full available units to my location now. Okay. That's gonna be 10-4. We got some units on the way up. Trying to get you some more. Hang tight. Jo, jeg troede lige faktisk, at det var muligt at komme ud. Så tænkte jeg, at det var muligt at komme over der, for det er ikke mega cool. Vehicle down, I'm dropping out. Så fik vi lige fikset os op. Okay, men det var egentlig sjovt, at jeg lige sådan gjorde det langsomt der, ikke? Det var fordi jeg var tæt på at ramme ham, at jeg gjorde. Det der er bare så sejt. Så synes jeg ikke, at det der er bare så mega sejt. We're talking to air control and federal police. Det kan godt være, at vi nogle gange laver nogle nye intro. Så laver vi nemlig mange af. Hvis I forstår. Det er sgu godt lidt. Og vi kan vel også sige vores alder måske. Ja, han er 13, og jeg er 12. 11. Jeg var ikke engang alder. Nej, det kan jeg faktisk ikke. Ja, det er derfor, jeg lige har sagt. Okay, det der kan bare ringe. Okay, de når frem, jeg tror jeg. Pyret, når det kan blive el. Vi kører her. Vi ødelagde lige de lejligheder der. Men vi er gode venner. Vi er bare venner. Gode venner. Det lyder lidt forkert, men... Vi er ude under byen, det gør vi fandme tit. Nu skal vi lade være med at tale. Vi laver bare show. Det vil være lidt klamt. No visual on vehicle. I need a 20 ASAP.
Units on the code 3 chase. Target vehicle was last spotted southbound on Interstate 20. Squadron to be set up around the area. Call still be handled on channel 2, please. Okay, man kan faktisk godt. Så ved jeg godt, vi er på. 99, attending that quadrant now. Okay, det er ikke så sejt noget, men... Ej, jeg slår. Eller godt. Det kan godt være, at nogle gange så kopierer vi sådan, at nogle gange så sker det måske langsomt, eller at det sker noget, ikke? Så kan det godt være, at vi lige kopierer det. Altså det kan også sådan, at det sker igen, bare langsomt. Det kan jo nemlig godt gøre nogle gange, det er rigtigt. Bare hvor det ikke er sådan, at vi trykker på den her knap, men hvor vi gør det i rigtig gearing. For eksempel, hvis jeg nu gjorde sådan her, eller hvis jeg for eksempel nu jeg kom til at lave sådan en stunt, hvor jeg bare kørte ned på noget, så jeg kunne, og jeg glemte at slow motion til spil. Så gør vi det. Eller hvis jeg undskylder afrundet. Hvis vi nu spiller sådan et bilspil, ikke? For eksempel Euro Truck Simulator, så sker det så, at vi kører mærkeligt. Og så vil vi selvfølgelig også tage det i slow motion. Er det ikke rigtigt? Bare sådan, at man kan se det, fordi det er nemlig ret fedt. Don't sit på det nu slow. Du kan for eksempel lige gøre noget med viljebyen til slow motion, men det kunne måske, at det kommer slow motion, så kunne jeg lige ved, hvordan du gør det der. Okay, godt, men vi vil stoppe videoen her. Allerede? Ja, kan vi godt fejle det? 118 showing a possible stolen vehicle, will advise. Vi stopper. Nej, jeg synes, jeg vil gerne prøve at flytte på politiet. Kan vi... Okay. Nå, kan vi godt stoppe nu? Okay. Ses. Er der ikke et blue op der? Er det ikke? Okay, vi stopper ikke nu, for vi lige at tjekke på det. Nå, det ligner på langt op, så er det enig. Jeg mener faktisk godt, man kan komme deroppe. Nej, det kan du ikke, fordi der er ikke nogen vej på det. Ses! Ja. Ses.